Hej skat. Jeg har stearinlys og pebernødder. Det her, det er Racing Update. Racing Update. Ja, ny intro. Kan du lide den? Jeg synes den er så badass. Racing Update. Yeah! helt kop fuld af pebernødder. Nå, jeg har filmet lidt sne til dig igen, fordi jeg synes bare, det er et fantastisk vlog. Når det bare sådan ligger og fuldstændig uberørt. Og henover busten, henover træerne, jeg elsker det, det ser simpelthen så smukt ud, synes jeg. Og så har jeg også filmet juletræet oppe på skolen. Jeg synes godt, de har haft lidt større et. Det er lidt fæsen, det der, synes jeg. Når de nu har 7 meter til loftet, så synes jeg godt, de kunne lige have kastet nogle penge efter et større træ. Men det er det, de har valgt at gøre. Det er også fint nok. Og som jeg lovede, patter. De er ikke rigtig kloge. Og så fordi at jeg har talt så meget om min 100 ønsker liste, så har jeg fundet frem, jeg har skrevet 20 ting på nu, og det vil jeg gerne læse op for dig. Nummer 1. Jeg vil gerne bygge mit eget hus med mine egne hænder. Nummer 2. Jeg vil have et lyssværd. Jeg ved godt, det ikke er rigtigt. Jeg vil have et lyssværd. Jeg vil gerne rejse et eksotisk sted hen, kun for at tage billeder. Jeg vil gerne producere noget, som vil gøre mine forældre stolte af mig. Lave et eller andet, som mine forældre vil være stolte af. Jeg vil gerne lave en dokumentar om min far. Jeg tror, det kunne være spændende. Jeg synes, han er en spændende mand. Og jeg tror, det kunne være en rigtig, rigtig fed film. Jeg vil gerne sidde blandt publikum, når en af mine venner vinder en pris for noget, de har lavet. Jeg behøver ikke blive takket. Jeg vil bare gerne sidde der og bare være stolt af dem. Jeg vil gerne, at min fremtidige ikone, forhåbentlig dig, det synes jeg, er stolt af sit forhold med mig. Jeg vil ønske, at jeg kunne spille piano, klaver. Jeg vil gerne smede mit eget sværd helt fra bunden af. Jeg vil gerne se min egen by fra oven. Jeg vil ønske, at jeg kunne have fået en drink med Frank Sinatra. Det kunne bare have været fedt. Jeg vil gerne have, i det hus, jeg skal bygge med min egen hænder, der skal der være et hemmeligt rum bag sådan en falsk bogreol, og så skal man hive sådan en bog ud, og så skal den knirke, og så, ja. Jeg kunne godt tænke mig at prøve en helt vildt lang af de der, hvad hedder det, mit navn, svævebaner, hedder det ikke det? En helt vildt lang en, det er kilometer lang, bare svævebane, hvor man sidder på sådan en lille, og så, sådan en. Jeg er så klar i min nød til det fra. Jeg vil gerne producere en film. En helt spillefilm. Det går fedt. Jeg vil gerne have en masse kyllinger. Ude i en have, eller sådan en, hvad hedder det, sådan en kyllinge. Bur. Det vil jeg gerne have. Det vil ligge nogle æg, som jeg kan spise. Det vil jeg rart. Jeg vil gerne have en stor have. Kæmpe stor have. Med en stort, helt majestætisk egetræ inde i midten. Jeg vil have en abe. Det vil jeg gerne. Jeg vil gerne, at mine fremtidige børn bliver stolte af mig. De bliver stolte af at være mine børn. Eller jeg er deres far. Det kunne jeg godt tænke på. Jeg vil gerne arbejde med alle mine venner. Hvis jeg kunne det kunne være så fedt. Og den sidste på listen indtil videre, nummer 20. Jeg vil ønske, at jeg kunne tale og tænke klart, når jeg er vred. Det kan jeg ikke. Jeg bliver bare irriterende. Det vil jeg ønske, jeg kunne. Det var mine 20 første ting på 100 ønsker listen. Ja. Og så ses vi jo lige om lidt, nærmest i hvert fald i morgen til en ny film. Hvor der højst sandsynligt kommer noget med, hvor de andre er med, hvis de altså ender med at komme. Så ja, vi ses i morgen, skat. Jeg savner dig rigtig, rigtig meget.